Efter kampen i dag, hvor Vestegn Privatskole fik revanche, så har jeg fået fat i Signe, som står i mål. Signe, der var noget med et straffespark i første halvleg. Ja, det var ikke så godt. Hvad skete der? Jamen, jeg ser bolden komme langt, og jeg prøver så vidt muligt som målmand at komme ud i den og gribe den. Og i det, sådan som jeg ser det, så trækker hun bolden ud, og så kommer jeg til at fælde hendes ben i stedet for. Så der er faktisk straffespark? Ja. Fordi det var der ikke ret mange, der synes, der var, men du ikke, du synes, der var straffe. Nej, jeg kunne godt selv mærke, at det var ikke bolden, jeg ramte. Det var hendes ben. Du tog så ikke det straffespark. Hvorfor gjorde du ikke det? Det er svært at tage straffespark, og igen, men det er et sats. Man satser, hvor modstanderen skyder. Så. Hvad så med kampen? Er du glad for den? Ja, jeg synes, vi spillede rigtig godt. Vi spillede rigtig godt sammen, og vi kæmpede for hinanden. Og der var pres hele vejen. Og er den fortjent, den sejr? Ja, fuldstændig. Hvad så nu her til foråret? Skal I træne lidt? Ja, vi har aftalt, at vi tager noget træningslejr i løbet af ventetiden, så vi nu skal komme ud og træne sammen og få spillet ordentligt sammen, så vi stadig kan holde os i form og få bygget flere ting om.